Velkommen til Akademikercentret på Frederiksberg. Akademikercentret er Danmarks første og eneste jobcenter kun for akademikere. Frederiksberg er en dynamisk vidensby, og næsten halvdelen af de ledige i kommunen er akademikere. Og de fleste er nyuddannede med masser af virkelyst. Vi åbnede centret i april 2013, og lige siden har vi haft ca. 25 nyledige og jobsultne kandidater hver uge. Vi har en attraktiv lærer for erhvervslivet af kant kommer, kant mager, kant jur, kant skænder, kant mærker, kort sagt kant alt om. Vi fungerer som rekrutteringsplatform for nysgerrige, innovative og proaktive virksomheder, der efterspørger kandidater til fremtidig vækst. De ringer, vi bringer. Intet er for stort, intet er for småt. Akademikercentrets fornemmeste mission er at få alle disse talenter i spil. Bedst muligt, hurtigst muligt. Vi har derfor skræddersyet et workshopforløb for jobsøgende med sparring, rådgivning og kontakt til erhvervslivet på Frederiksberg. Vores tilbudspalette er altid og effektiv. Virksomhedspraktik, løntilskud, projektgrupper, videnpilot og jobrotation. Vi rådgiver gerne, og vores ydelser er gratis for alle. Altid.